Det vi har lavet her, det er et hus, som vi har bygget i fornybare materialer. Så det er både naturmaterialer, det er også genbrugsmaterialer, som har et lavt CO2-aftryk. Og så har vi lavet en taghave, så vi dyrker noget af vores mad op på taget. Og så har vi også en skovhave, hvor vi især arbejder med flerårige grøntsager og træer og buske, som er en stor del af det, som vi spiser til daglig. Så har vi også dyr, som er integreret i vores have. Blandt andet ænder og kaniner, som indgår også i kredsløbstanken. Netop at vi i stedet for at importere ting udefra, skal have tingene her på stedet. Vi dyrker 80% af det, vi spiser, og det er alt fra grøntsager, især skudgrøntsager, bladgrøntsager, og så er det bær og frugt og nødder, og kød og æg. Så det er sådan omkring 80% af det, vi spiser. Det resterende, det er sådan noget som chokolade, som jeg desværre er afhængig af, kaffe, linser, ris og alle sådan nogle ting, som er basisfødevarer. Men kartofler og sådan noget til vinter og rodfrugter, det dyrker vi selv, og det opbevarer vi inde i vores koldrum, som er her bag ved mig, hvor der vi også har taghave ovenpå. Og koldrummet, det er sådan en ekstra finurlighed ved vores hus, fordi det fungerer lidt som et køleskab, som er uopvarmet, og som bare har jordens temperatur. Og det betyder, at vi kan opbevare vores grøntsager og også alt vores sylteting og alt sådan noget om vinteren.